synes, hockey det er så fedt, fordi at, det går så hurtigt, man må kunne til hinanden, og man skal lære at reagere på millisekunder. Min stærke side det er nok at være teamplayer og så arbejde hårdt på hele banen. Jeg træner 15-20 timer plus kampe. Vores træner han sætter os i gang, og så kører vi noget, der hedder 1-1. Det er, hvor vi lærer at udfordre hinanden, hvor vi skal komme udenom ham og så få afsluttet og så selvfølgelig score. Og bagefter der kørte vi 2-1, så vi er egentlig i en overtalssituation, hvor vi gerne skulle få målmand i sideforflytning, så vi kan score. Det bedste ved træning, det er den fart, der er. Den intensitet, den er fed. Det sværeste, det er nok nede i forsvarszonen, fordi det er nok det, der er kedeligst. Selvfølgelig sjovest at være oppe i angrebet. Varm løbsteg, det er simpelthen bare det bedste. Jeg går ud på Vita-skolen i 9.x, hvor alle i klassen der er eliteidrætsudøvere. Og det synes jeg det er rigtig fedt, fordi så respekterer vi hinanden, hvis vi ikke har tid til at være sammen efter skole. Hvis jeg skulle beskrive Jonas med 3 år, så skulle det nok være sød, morsom og underlig. Når vi er ude i offentligheden, så kan han godt lide at prutte. For eksempel når vi går igennem Kongensgade. Jeg tror, jeg blev nomineret, fordi at, jeg blev ikke udtaget til U16-landshold, og 10 måneder senere så blev jeg udtaget til U18-landshold. Og det tror jeg gjorde, fordi at jeg arbejder hårdt. I stedet for bare at tage et nej og være en taber, så ville jeg kæmpe for at komme på. Til hverdag der er jeg lærling ved Volvo Skifter Lastbiler inde i Esbjerg. Det er jeg rigtig glad for. Jeg kunne godt tænke mig at komme derop og så leve af speedway. En verdensmester, det behøver man ikke være, hvis man kommer til at leve af det, man elsker. Det er det, jeg rigtig godt tænker mig. Jeg træner både herhjemme, jeg træner på banen, og så træner jeg også ud til løb. Jeg har altid en reservecykel, som der står herhjemme. Den tager jeg i bilen, og så kører jeg op, og så tester jeg. En måde, jeg træner på, det er ikke bare at køre ud på banen, og så bare køre rundt i ring. Det lærer man ikke særlig meget af. Man skal ud og finde nogle nye ting, man kan udfordre på cyklen, eller udfordre mig selv ved, før jeg bliver bedre, og før jeg kommer til at køre stærkere. Jeg har jo nogle 500 kubik. Det er meget svært at forklare, hvordan man sætter en cykel op. Men det er meget mere om, at man har en motor, som der kører ordentligt. Prøv nogle forskellige ting inde i motoren. Du har nogle dyser, man kan lave om på. Du har en tænding, du kan lave om på. Det er meget det, jeg prøver. Om jeg sidder ordentligt på cyklen, om jeg kan gøre noget anderledes i starterne ved at sidde forskelligt. Det er faktisk en opsætning også, at sidde forskelligt på cyklen. Jeg har en far, der hjælper. Jeg har en bror, der hjælper. Det er faktisk hele familien, der hjælper. Hvis jeg ikke har haft min familie, så har jeg heller ikke haft en speedway-karriere, som jeg har nu. Det er dem, som der gør det muligt for mig, samt min sponsor og hele teamen. Tim han har altid noget, han kan fortælle dig, som han gjorde bedre, eller som vi kan gøre bedre. Og Tim han har altid smil med på vejen, når han kommer ud på banen. Og Tim han har en vildskab i sig, som han kan bruge rigtig meget på banen, både til ham selv og til holdet. Selvom han måske har lavet et godt hit, men det var ikke cyklen ikke kørte, som han skulle, så kan han være totalt hissig. Nogle gange så tænker jeg, at det er så fedt at køre ind i et sving, hvor du tænker, at det her det går galt. Du kommer faktisk ikke rundt i det her sving, så kommer du rundt i det alligevel. Det er det, som der holder mig i gang med det her, det er, at du udfordrer dig selv. Det er rigtig fedt.
ambition med svømning, det er selvfølgelig altid at være den bedste version af mig selv og altid levere, når der skal leveres, både med klubben og også med landsholdet. Og min delmål, det er at komme til VM til sommer i 2018, og så mit største mål, det er at komme til OL i 2020. Vi træner meget varieret i svømningen, men vi har for det meste en ugebasis. Med hver uge, der kører vi en specifik plan med, hvad vi gør omkring nogle fokuspunkter, vi skal have i løbet af ugen. Udstyret er en stor del af svømningen. Vi har for eksempel speciallavede badebukser, som er mere vandafvisende end normale badebukser, som hjælper os til at svømme hurtigere, når vi skal til konkurrence. Vi shaver også ben før konkurrence, da shavede ben er mere vandafvisende end behårede ben. Vi har briller på, så vi kan se væggen og bunden og vide, hvor vi er henne i bassinet, og vi har badehat på, fordi at latex det er mere vandafvisende end håret. Det blev svømning, fordi min far var svømmer, og fordi jeg altid havde følt mig hjemme i vandet, allerede da jeg var helt lille. Jeg føler også, det er en helt anden verden i vandet, fordi jeg har lov til at tænke andre tanker og anderledes, end jeg gør på land. Jeg tror, jeg blev nomineret på grund af mine gode præstationer til stævner, og fordi jeg er målrettet og ambitiøs til træning. Den vigtigste backup det er helt klart min familie og venner, da de er med til at støtte mig gennem min svømning, og er med til at smøre min madpakke, som er utrolig meget større, end hvis jeg ikke svømmede. Mest af alt glæde, fordi Mikkel han altid møder op med et smil til træning. Der gør, at vi kan have den her fest, som vi skal have til en træning, for at vi får det maks ud af det, samtidig med, at vi kan køre det med seriøsitet. Loyalitet, fordi Mikkel han vil altid være der for de mennesker, der er her for ham. Og det er de folk, der vil stå her på kanten sammen med ham, eller hoppe i vandet sammen med ham. Og så elitær tankegang, fordi Mikkel han er skide dygtig til at balancere på den der linje imellem, hvad er de vigtige beslutninger at tage for sin svømning, og hvad er vigtige beslutninger at tage for resten af sit liv. Og hvis du kan kombinere de to ting og tage de rigtige beslutninger på det rigtige tidspunkt, så besidder man elitær tankegang, og det gør Mikkel. Onsdag morgen der har vi altid fri, men Mikkel han står tidligt op, fordi Mikkel han har lovet, at han skal altid dække bord hjemme med mor onsdag morgen. Hvis man redder sengen om morgenen, så starter man ud på en god dag. Jeg tror, det fungerer på samme måde for Mikkel med at dække bord. Det skulle vælge svømning, fordi det er sjovt, og man altid står sammen, også til morgentræning kl. 5 om morgenen. Og man har et sindssygt godt sammenhold med sine holdkammerater, selvom der er mange, der siger, at det er en individuel sport. Det, at vi bliver nomineret i DBS BHH i forhold til prisen her, det betyder jo, at vi har gjort noget rigtigt i de sidste par år. Det, at vi har kunnet klemme os ind og lige nu er blandt de tre, det synes jeg er en stor cadeau til de folk i klubben, som igennem flere år har arbejdet hårdt for projektet. Jamen, DBS BHH håndboldhold, det er jo nogle fasttømrede gutter. Flest af dem, altså grundstammen af dem, har nok været lokale drenge. Blandt andet mig og Jacob Holm har spillet U18 håndbold og ungdomshåndbold her i Esbjerg. Og ellers er det bare et hold, der et håndboldhold, der gerne vil fremad. Det er et hold, som altid slås for tingene og kæmper til sidste sekund. Gerne vil mere og mere år for år og ja, satser stort. Det er et hold, som består af en rigtig god blanding af ung og gammel. En del spillere er stadigvæk spillere fra vores egen talentfabrik i primært UH Esbjerg.
men også Ribe. Og så har vi fået tilført en del spillere udefra i de sidste år, for ligesom at have en chance for at fuldende det projekt, der handlede om at komme med helt op i toppen af dansk håndbold. Holdtumørspræder, det kunne være en fyr som Rasmus Bøjsen. Prøver selvfølgelig selv også at være sjov en gang imellem. Men også Morten Nyberg har rigtig god humor. Det tror jeg godt selv, jeg kunne være. Holdtumørspræder, det vil sige, det er Emil Tellerud. Han er en speciel person, har nogle specielle interesser og har generelt en meget sjov måde at bruge sin krop på. I og med, at vi har fået Gwen Singlersen ind som træner, så har vi fået en mand ind, som er utrolig kraftfuld og energisk. Og så har han jo en helt utrolig bagage i forhold til det at stå i spidsen for et håndboldhold. Han var håndboldtræner på topplan i 25 år. Så det er Ryan, der er den, som fra bænken skal forsøge at leve op til de ambitioner, som man har i VBSBH. Vi har jo en leder i Lukas Carlsen, som altid holder fanhøjde og altid støtter sine holdkammerater, når det går dårligt. Jeg ved ikke, om det er en bestemt spiller, der gør det. Jeg tror mere, det er holdet generelt, som løfter sammen i flok. Hvis man ikke løfter i flok, så kommer man heller ikke videre fra det hul, man nu endelig har kommet ned i. Det kan jo være Emil, som laver korsets tegn ind. Han løber ind på banen. Jamen, jeg løber altid sidst ind. Har jeg heldigvis fået lov til. Så det er min, hvad man siger, tosset ting, mit ritual, inden jeg går på banen. Jeg skal helst gerne løbe sidst ind til indløb til kampen. Og hvis ikke det lykkes? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, det kan godt være Ragnarok, det kommer. Jeg tør ikke tænke på det. Vi har den samme målsætning, som vi har haft hele tiden, nemlig at komme helt op i toppen af dansk håndbold, og helt op i toppen, det er i top 4-5 stykker. It's a great honor, firstly, and obviously it means that we did something right with the team, back-to-back champions, and never easy to do. That comes with a lot of hard work and desire to repeat, and that's what we had. The ultimate goal is to win every season, and doing it twice was difficult. To do it a third time is even that much harder. Det betyder utrolig meget. Altså, jeg har spillet hele min karriere her, så for mig er det fedt at være tæt på familie og kunne spille for dem hver dag. To be captain of a two-time defending team and to be part of the team last year, I'm happy to do it here. Det er noget sammenhold. Det er dejligt at komme ud i klubben, gode kammerater og sjovt at være her. Vi har Felix Scheel. Han er altid i godt humør. Jeg er rigtig godt humør altid, hvis jeg selv skal sige det. Jeg synes, Mathias Sellup, han er en sjov fyr. Jeg synes også, Taylor Fleming og McCainer, han er også meget spøjs. We got a lot of guys that are funny, and got I'd say Felix Scheel, he's loud, but he's always laughing and always smiling and cracking jokes. Right from the start of the year, you have a new team, and it's important for that team to go through the process of the whole season, and that's how they get better, that's how they become a team. We're getting close to the end now, so it's important that we're at our peak in our performance, and that mentally and physically we're ready to shine. Dem, der holder fanen højt, det er jo selvfølgelig lederne på holdet, vores kaptajner. Det er sådan en som Sune, Esben, det er sådan nogle, der går ind og stepper op, når det ikke kører så godt for holdet, og tager lidt ansvar ind i omklædningsrummet.
Så selvfølgelig er det kaptajner, der stikker sig, skiller sig ud, og trænerne er med til det. Men jeg synes, vi har så et godt sammenhold, så alle hjælper til at bidrage med det. Jamen det laver vi jo simpelthen for at give spillerne og klubben den opbakning, vi synes, de fortjener. Fordi at, vi synes jo, at de giver også en masse, og så vil vi jo gerne som fans give en masse tilbage til klubben. Og det synes vi gør bedst ved at lave en fanklub, sådan at folk står sammen om det, vi laver. Det fantastiske ved ishockey, synes jeg, er, at det er en kontaktsport. De må gå til stålet derinde og give hinanden lidt klø, ikke? Uden at der egentlig sker det store ved det. Og det er derfor, jeg godt kan lide at gå til ishockey. I hope the players in there enjoy playing hockey as much as I did when I played. I mean, to me, if you can have your job as something you grew up playing as a hobby or a sport and it becomes your job, that's a great life. Vi havde jo en lidt halvkvalt sæson, der hed 2016-17, og man var også nomineret i 2016. Så det var ligesom sidste chance for at være med i den nominering nu her. Og dagen inden nytårsaften, så var vi nødt til at tage chancen og dermed vinde guld til Esbjerg i Final Four. Så derfor er det jo et stolt hold. Det er fedt, især med Esbjerg, som er en sportsby og har mange gode resultater inden for den verden. Så det er rigtig fedt at få en lille smule anerkendelse af vores resultat med jul og nytår. Jeg tror ikke, der er nogen, der ved helt, hvor de har os henne, så vi er farlige at spille mod. Jeg synes, vi har fået sammen med en virkelig, virkelig dygtig menneskelig flok i år, og nu har vi så også bevist, at vi kan levere nogle sportslige resultater, som er til at være stolte af. Think Kiki comes far. She does some crazy things all in the training, you know. She's dancing around in the dressing room, so yeah, I think she's getting a high score. Hun kommer med nogle sjove indslag, og det samme med Calara, vores spanske venstreback gør, og det, jeg tror bare ikke altid, det er bevidst. Jamen, det betyder noget for klubben og spillernes og trænerteamets selvforståelse i forhold til, at det er det, vi arbejder efter. Vi ved, at vi har en klub, der arbejder benhårdt for det, en by, der bakker op omkring det, og derfor vil vi også gerne levere nogle resultater, der gør, at vi kan spille i Europa. Derudover så er det selvfølgelig i forhold til rekruttering af spillere, hvor vi sindssygt gerne vil have de bedste af de bedste, men de mange af dem, de kræver jo også, at vi spiller med i Europa, og det kan vi så allerede nu sige som det eneste hold i Danmark, at det er vi kvalificeret til, og derfor skal rekrutteringsfasen måske også forhåbentlig blive lidt nemmere. Så vi prøver jo alle sammen at bidrage med vores til, at vi ikke kommer helt ned i kuldekælderen, for alle kan tage en kamp. Og rigtig mange har store forventninger til os i år, og det vil vi gøre alt for indfri. Så vi prøver så vidt alle at holde fanen højt. Det er jo aldrig sjovt at tabe, men i og med, at det er en holdsport, så er det jo noget, vi skal gøre sammen. Selvfølgelig er der nogen, der har prøvet at tabe lidt oftere, i og med, at de har spillet om på lidt længere tid, og så skal der nogle af de unge samles lidt op. Så jeg skal helst have de samme sokker på til hver kamp, og det skal helst være lange, helt op om knæene. I always the last one that goes out of the dressing room. And then before I go in the core, I put my hands on the floor and I just step on it. And that's it. Nu er jeg ikke så slem mere, men jeg er den sidste, der skal gå på banen, og vi har varmet op, og så skal jeg tage højre sko på før venstre, og helst det samme tøj under kamptøjet. Så. Ja, der er en del. Virker det? Ja, det er oftest, og så er det desværre også nogle gange, hvor det ikke gør. Så bliver det lavet om. Ja, nu skal vi spille til DM. Det skal afgøres hen i slutningen af maj. Forhåbentlig så kan vi spille med så godt, at vi også kan tage medalje med hjem til Esbjerg. Jeg glæder mig til at stoppe hver dag, fordi der er som sagt et meget, meget nuanceret menneskebillede ude i Team Esbjerg blandt de tøser, der løber rundt derude. Så det samarbejde, jeg har, især med Mette Mellegaard, giver jo mig utrolig meget lyst til at stå op og gøre en forskel hver eneste dag. Så det er et super dejligt job her. Team Esbjerg
er danske pokalmestre 31-20. Det kan ikke gøres mere overbevist. Tillykke mig. Ej, nu kæft, Willy. Du skal være over og give dig glæde. Hvorfor skal jeg det? Jeg ved hvad, jeg kan jo spørge dine makker ude fra Hermod om, hvorfor du måtte kæft. Det er overvældende, det er overraskende, men utrolig ærefuldt. Altså, jeg havde jo ikke i min vildeste fantasi set det her komme på noget tidspunkt. Altså, jeg er jo bare en foreningsformand, ligesom så mange andre. Så det er fuldstændig overraskende, men jeg er selvfølgelig meget beæret. Det er et stærkt felt, jeg kommer ind på listen sammen med. Maja, hun er en omsorgsfuld person. Hun er en arbejdsom person. Hun har en masse idéer. Hun er et godt forbillede for os alle sammen. Mig er en kvinde, som har virkelig gjort og gør stadigvæk en kæmpe indsats. Det er lederrollen, det er den aktive gymnastrolle, og så er det ikke mindst foreningsrollen. Sådan, armene derop, og så triller vi. Ups. Ej, vi bliver rundtosset nu, siger. Jamen, hun hækler meget og strikker meget derhjemme, faktisk. Der er nogle gange, der er der gang i lidt projekter. For eksempel her til jul, der har hun lavet nogle små nissemænd med noget garn og så videre og så videre. Så det ligner jo julestue derhjemme. Altså, der er pynt over alt. Hvad skal vi lige finde på med dig lige nu? Hun er også rigtig god til at lære fra sig, og hun er rigtig god til børn. Skal vi gå og hoppe på madrassen derovre? Skal vi ikke ned til bedre og koldbøtter så? Der er kommet mere fokus på gymnastikken, i og med at pædagoger og lærere har fået fokus på, at motorikken er rigtig vigtig for indlæringen. Så vi ser heldigvis rigtig mange børn, stadigvæk små børn, der kommer til gymnastik og lærer de der basale ting, der er vigtige for indlæringen efterfølgende. Når jeg har været ude og undervise børnene, det giver mig en fornemmelse af, at jeg gør noget rigtigt. Tia, vil du begynde at hjælpe med at putte dem der op i tasken? Er de glade og kommer hen og giver dig et kram, når de går og siger farvel, og så ved man, at man har gjort noget rigtigt. Og det giver mig. Det er nok det, der giver mig mest. Mere for dem, der bare vil dyrke motion og have det sjovt. Det er der, vi er gode. En kvinde i sin bedste alder, der har formået at følge med. For Hermod er en af de ældre foreninger, men har jo formået at holde fast i det gode, som er en tradition i Hermod, men også formået at forny sig. Mig har været med til at skabe og blive ved med at nyskabe. 3, 2, farvel! Og tak for i dag! Jeg er med i Tykke Maver, der træner hver onsdag morgen kl. 7. Ja, det er for hyggens skyld. Det er mere det at komme ud og være en del af det hele, og stadigvæk komme i de omgivelser, som jeg er kommet i, i over 55 år faktisk nu.
Jamen for mig der er det meget det tekniske. Når jeg sidder og ser en fodboldkamp, hvor målmanden er impliceret i nogle episoder, så sidder jeg og kigger på det tekniske i det. Om han griber den rigtigt, eller han falder rigtigt, eller han sætter af med det rigtige ben i en given situation. Det kan jeg ikke lade være med at sidde og analysere på. Jeg havde faktisk en episode forleden med mit lille barnebarn på 5 år, hvor han kastede sig også efter en bold. Det var sådan på et betongulv, så det var ikke så heldigt. Men den eneste kommentar, jeg fik på det, sådan, det var rigtig teknisk set. Altså, jeg sad ikke engang og tænkte på, at drengen kunne have slået sig ved det. Jeg sad bare, det var rigtig nok, han faldt på den måde. Det sidder bare i mig. Til daglig er jeg fodboldtræner i FB. Og der stod jeg jo ind i Ole også. De har jo tykke maver og træner altid, lige før vi går på med morgentræning i FB. Så der stod vi jo tit ind i Ole og også andre gamle FB'er. Så det er altid hyggeligt. Jeg kender ham jo mest fra det, han har præsteret, også omkring landshold. Og jeg kan huske, at jeg selv har haft en klisterbog fra EM 84, hvor han var med, ikke? Ole Kær har jo været målmand, da jeg var lille, når jeg kom på Esparsaten for at se fodbold. Så på den måde har jeg jo kendt lidt til ham. Så var jeg jo egentlig også så heldig, da jeg fik min debut i sin tid på FB's første hold i Vejle, at der sad han på bænken med målmandstræner. Han er jo en målmand med stor udstråling, og jeg husker jo alle sammen stor redning på Wembley i sin tid, ikke? Så han er jo en mand med nogle meritter i bakken, som har prøvet en masse. Kunne dengang lære en masse fra sig også. Han er en stille og rolig fyr på den måde også, som har vidst, hvad det hele handlede om, og har været god til at give ting videre. Der er mange flotte pokaler i det rum her, men den, der hænger i midten her for oven, den var vi med til. Det var det danske mesterskab i 1979, som jo er højdepunktet for mig i min karriere i IFB. Og det var en forrygende sæson, vi havde. Eller vi havde faktisk rigtig gode sæsoner op til os. Det var ligesom lined op til, at vi skulle have det mesterskab. Men det var noget specielt i 79, fordi vi var faktisk 7 point efter KB, da halvsæsonen er gået, og vi ender med at vinde med 6 point. Da jeg var, 6-7 år, jeg havde overhovedet ikke noget med fodbold at gøre, og slet ikke. Men der var en dreng, der var en 3 år ældre end mig, der boede inde ved siden af. Der gik meget op i fodbold, og han spillede her i klubben. Og han selv træner hjemme, og en del af det var, at han også skulle sparke på mål. Og den måde kom jeg til at stå i mål på. Rent faktisk så spillede jeg ude i Hjerne 2 år som markspiller. Og så skulle jeg ud i FB, egentlig som markspiller. Men første gang jeg kom til træning herude, der blev man jo lined op. Og jeg stod på det aller sidste hold, jeg var jo ny. Og de skulle spille mod hinanden 2 hold, bare til træning. Og så manglede der en målmand. Jamen så ham den ny, der kom, han blev bare sat ind i mål, fordi der var ingen, der vidste, hvad han kunne jo. Og så stod jeg i mål. Og på den måde, så startede det egentlig for mig med at komme derind og stå. Jeg kunne spille i Esbjerg og så i Næstved. Jeg var 3,5 år i Næstved og havde godt 110-15 kampe derovre. Og i øvrigt også fik både en sølv- og en bronzemedalje i Næstved. Alt i alt har jeg været med i 19,5 år på divisionsplan. Jeg vil jo nok fremhæve mesterskabet her i Esbjerg, men selvfølgelig, hvis jeg skal se tilbage og tænke på, hvad der har haft størst betydning, så er det jo nok, da vi spiller landskampen mod England på Wembley i 1983. Der sker det, at der er et indkast herovre i siden, som bliver kastet langt ind, og så ham der, nummer 16, han hedder Luther Plissett, han står op af, jeg tror faktisk, det er Mølby. Bolden rammer jorden, og så drejer han rundt, og så sparker han til den. Og det sker inden for en 6-7 meters afstand, tror jeg. Så er jeg så heldig, at den rammer min hånd og undgår at gå i mål. Og det betød så, at vi vinder 1-0. At vi vinder derovre, det betød så ufattelig meget for dansk fodbold. Det betød at stort set, at vi kom med til EM i Frankrig i 1984. Og det var jo første gang i rigtig mange år, at Danmark de var med på den arena. Det sidste spark, det er ikke et, man selv giver. Det er et, man får. Forstå på den måde, at der er nogen, der træffer et valg om, at man er god nok til at være med på holdet. Og så kommer indikationen, du sidder på bænken, eller du ryger ned på anden hold, eller hvad det er, og så stille og roligt, så glider man ud af det. Og jeg er i hvert fald glad for, at jeg selv kunne få lov at træffe min beslutning, da jeg skulle stoppe. Fordi jeg kunne mærke på min krop, at nu var tiden faktisk ved at være der. Motivationen til træning, den var der ikke, og jeg kunne mærke, at nej, nu var tiden der. Og det har jo været
i en periode, altså det giver sig selv fra 18 år til 39 år. Altså jeg har mødt en masse mennesker den vej igennem og fået fantastisk mange venner den vej rundt. Og man aner jo ikke, hvor var du endt henne, hvis ikke du har haft idrætten.